Jeppe går under navnet Jeppe K. og køber og sælger dyre luksusvillaer i Nordsjælland. Det var sejlnærmståsen her. Du sagde lige meget. Du sagde ligegyldigt. Der kommer ingen kriminelle herude. Lige bortset fra au pair-pigerne. Mit navn det er Jeppe Kaufmann. Jeg går primært under navnet Jeppe K. Jeg er ejendomsmægler. Jeg har solgt boliger siden jeg var 18, sammen med min far, Jens K. Jeg sælger dyrevillaer, jeg sælger luksusvillaer, herskabsvillaer. Jeg gider ikke sælge små boliger, fordi der er ikke nogen penge i det. Jeg vil nemlig lave et par millioner ved at sælge en stor ejendom, og det er jeg god til. Jeg plejer altid lige at have en flaske rosévin med. Det skulle meget godt lige have den i baghånden, hvis der er et eller andet, ikke? Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, der ligger en vej lige imellem, ikke? Men det er ligegyldigt. Så er det bare solgt. Så er det 2 timer der. Så er det lige meget. Eller jeg sammenligner det med at sælge en ejendom. Det sammenligner lidt ligesom samleje. Altså det er knip. Der starter jeg ligesom lige snart køber træder ind ad døren. Der lister jeg lige glansen ind, lige at duber. Når vi så når senere ind i købsprocessen, så er det, jeg bliver rigtig bad. Det bliver rigtig, rigtig bad. Altså hvis der ikke kommer nogen, så kan det være lidt svært at få det solgt. Nu skal billederne bare fremkaldes, og udstillingen laves. Hvad fanden glor I på? I mellemtiden kigger vi ind til Jeppe K. i den villa, han forhåbentlig får solgt i dag. Hvis folk ligesom ikke bider på, jamen så bliver det kvælertag og spyt i munden. Hej. Hej. Kom indenfor. Tak skal du have. Tak. Nå, er I spændte? Duber glansen ind, ikke? Jeg er ikke blevet bad endnu. Det er jeg ikke. Jeg er ikke blevet bad endnu. Er I klar til at få stiv pik? Når man kan da mærke, at de bider på krogen med min humor. Altså, humor ligger øverst i værktøjskassen, når man skal sælge et hus, ikke? Ja, okay, det er altså ret Stærkt, det her. Okay, den slår det meste. Ja. Så I coke? Nå. Gør jeg heller ikke. Det kan godt være, at det lyder lidt som en floskel, men altså, jeg sælger aldrig et hus, jeg aldrig selv har knippet i. Og så kan du spørge mig, har du knippet i det her hus? Men det var dig, der sagde det. Det var ikke mig. Står du, hvad jeg mener? Altså, er der meget støj for trafikken, tænker jeg? Nej, overhovedet ikke. Det er måske lidt lavt til loftet, eller er det bare... Du hæver det. Du hæver det. Kan man det? Ja, du hæver det bare. Det er ligegyldigt. Altså, hvad er der ovenover? Der er luft. Der er plads til at hæve det. Jeg fortæller folk at høre. Altså, jeg lyver ikke. Det gør jeg ikke. Altså, alt kan i teorien lade sig gøre. Det er master bedroom herinde. Yes. This is where the magic happens. Lidt stuff her, ikke rigtigt? Presser, jeg synes. Hvor er hele det der vandhane-ting fra? Armaturen, det er sølv. Sølv? Ja, det er sølv. Det samme ser ud til at ske for Jeppe Kaufmann, der netop er ved at afslutte hans bolighandel. Men det er i hvert fald et pissegodt køkken. Så er der induktionskomfur. Det er det rigtige. Det er det, der rykker. Det er det, du har lyst til. Skal man få gas ind i stedet for det her? Ja, sagtens. Du skal da ikke have induktion. Brænder de jo fingrene, ikke? Nej, jeg gider ikke det der. Nå. Væk med det der. Det her, altså det er også perfekt. Nu kan jeg se, hvor høj du er, ikke Michael? Men altså, stødhøjden, den er jo helt. Forstår du, hvad jeg mener? Der, hvor vi er nu i samlejet, det er, eller handlen, det er, hvor vi nu er nået til de blide kvælertag og spyt i munden, ikke? Vil jeg noget rosé? Undskyld. Vil jeg noget rosé? Rosé? Nej, tak. Nej. Det smager helvede til. Det er ligegyldigt. Jeg tror, vi lige kører hjem og tænker over det. Okay. Ja, får du bare solgt til nogle andre. Det er sådan. Undskyld. Ja, sælger det bare til nogle andre. Det er lige meget. Køber du bare selv. Jeg har jo andre huse. Altså, det er jo ikke det eneste hus i verden, det her. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, med vinduer. Det kan jo sagtens. Altså, vi kan jo tage hen og se på masser af vinduer. Og masser af hus. Ja, hvad fanden er det der? Altså, det er billedet af min kone Trev, du har taget. Hvad? Altså, hvem tror du er? Det er lige meget. Det er sgu da ikke lige meget. Men det er dårlig røv. Det er derfor, han er sur, tror jeg. Det er lige meget. Det er lige meget. Det er lige Det er en god røv, men det er kraftigt ikke en, du skal tage billeder af. Lad dog af, det var lige. Den her tager jeg med, og så får du den tilbage, når jeg sletter de der billeder. Jeg skal bare en ny telefon. Forstår du, hvad jeg mener? Skal jeg have bil med os? Det er ligegyldigt. Ligegyldigt. Nu er de forelsket sig i det, så køber det lige. De forelsker sig i mig. Det er klart. Jeg har jo lagt suppen. Det er jo ligesom en jomfru, du har lagt suppen i hende. Hun glemmer det aldrig. Lige meget.